Topunderholdning hver mandag til torsdag kl. 20. Mandag i Stjernestøv med Susanne har Susanne Bjerrehus været en tur over there for at finde kendte og rige danskere, der har bosat sig i USA. Hun taler også med danskere, der har gjort sig herhjemme. Tirsdag kl. 20 er Per Pallesen og skønne Anna klar med masser af kiksede indslag fra seernes egne hjemmevideoer, og der er sjov i studiet med et veloplagt publikum. Onsdag kl. 20 har Gitte Løkkegaard sat friskbrygget kaffe over. Glæd dig til det ugentlige debatprogram, der bestemt aldrig er kedeligt. Torsdag kl. 20 er Anders Frandsen parat med gifte eller rejselystne danskere, der måske også håber, at Amors pil vil ramme netop dem. Fængslende underholdning mandag til torsdag kl. 20 her på TV3. Præsenteret af Anders Frandsen.